Mine damer og herrer, det bringer os så fint hen til det års finale af Kapsejladsen 2014. Vi har tre skønne fakulteter på plads. De kæmper om det fine bækken, der står lige her. Ja, det er simpelthen det her arrangement. Sådan ser det ud. Er I klar? Tag et godt kig på det. De næste par minutter kommer til at afgøre, hvem der vinder hæderen over alle akademiske hæder. Vi har tættest på tømmerflåden i gult psykologi. Vi har i midten folkesundheds Sifos. Los Sifosos. Og så har vi på yderbanen statskundskab Sohus. Er I klar? Er hele parken klar? Er fakulteterne klar? Sejlerne er klar. Dyb koncentration. Kan vi bede om ro? Helt ro. Knappe nulls ro. Også medicinerne. Så snart, at vi har talt ned, så skal I gå amok. Vi skal Men lige ro. Nu, der skal vi have musero. En med. Dan. Ja, det kan blive bedre. Hold kæft. Yes. Vi tæller ned i takt. 3, 2, 1. Nu! Meget, meget jævnbyrdig. Psykologi kører samme taktik som før. De starter med en kvinde. Fantastiske former. Sejl. Meget, meget flot sejlteknik fra psykologi. Psykologien. Statskundskab får bunden i vejret først. Lus. Det er nu, mine damer og herrer. Vi siger det en gang til. Læg mærke til exit og entré fra fartøjerne. Der er glat. Fuck forskerspireprisen. Fuck Nobelprisen. Sofus er ved at styre det. Ej, der kommer. Der kommer. Folkesundhed i båden. Siffer sig i båden. Så kommer psykologerne. Og statskundskabet lige bagefter. Efter første runde, vi opsummerer, er det Siffers i front. Efterfulgt af Sofus og psykologerne på tredjepladsen. Her kommer psykologerne til gengæld. Mævne er afsted. Perfekt skift af statskundskab. Psykologerne kommer javne lige bagefter. Siffers er rigtig i. Siffers glider. Satans. Den er for tæt til at kalde lige PT. Den er alt for tæt til at kalde. Ej, statskundskaberne drikker øl som... Jeg ved ikke hvad. Det er en tår øl, der adskiller de tre fakulteter lige nu. Meget, meget god snorteknik. Og psykologerne, det er indøvet. Det er overlegnet. Og psykologerne fører! Psykologo! Ej, hvor er psykologerne har taget føringen! Og statskundskaber alligevel, det er en jævnbølgefinale. Anmunde, det er... Et hestehoved, der adskiller de tre fakulteter her, hvor vi nærmer os tredje omgang. Og statskundskab er i båden. Sofus og psykologi ligger side om side. Aarhus Universitet, gider jeg lave noget larm? Psykologi. Det er fuldstændig jævnbyrde mellem statskundskab og psykologi. Hvem skal igen? Bryde monopolet, så at sige? Det har ligget så meget til umbilicus, øf og idræt de sidste 15 år. Stensikkert bliver det, at det bliver en ny vinder, men hvem? Ja, yeah, statskundskab fører! Ja! Yeah. Sofus er afsted! Og der kommer Sivers lige bagefter, den alle har ført i finalen. Det er fuldstændig vanvittigt jævnbyrdig. Det er og den tætteste. Perfekt! Øj, en overlegen skift fra statskundskab. Nej! Satans! Sivers styrter. Øj, ja. Statskundskab har fået et hul. PF har fået et kæmpe hul. Sofus drikker den øl, som var det livselixier. Sifos er ikke langt bagved, der begynder at være et lille bitte hul fra anden og tredje pladsen op til Sofus på første pladsen. Og så er det nu, psykologerne skal vise deres overlegne drejeevner. Men hvad så psykologi? Hvad så psykologi? Vi skal høre statskundskabet over. Er det det radikale venstres kommende folketingsmedlemmer, der skal vende det gyldne bækken? Sifos i båden. Og vi har... Der er tæt på kollision! Der er tæt på kollision her i finalen! Der er kontakt! Sofus er fuldstændig ude af kurs! Psykologerne holder den lige linje, men de er altså bagerst lige nu! Der har været tre forskellige fakulteter i front i denne finale! Det er fuldstændig uforudsigeligt! Sifos! Ej, der bliver drukket flot af Sifos! Fuldstændig overlegen! Der er ikke noget overladt til sig selv!
Og der ryger statskundskab i båden. Statskundskaben. Det går fuldstændig amok over på langsiden. Statskundskaben står til en kæmpe overraskelse. Vi får den. Statskundskab vinder. Det bliver statskundskab. Statskundskab ryger. Det gylder bag. I dem. Vi har en ny vinder af det gyldne bækken 2014 i Aarhus Universitetspark. En kæmpe overraskelse, kan vi godt tillade os at sige. Overklassens journalister har vundet. Statskundskab er vinder af Kapsejlad 2014. Anden pladsen går til Sifos, og tredje pladsen går til psykologerne. Giv en kæmpe hånd til de tre finalister. Sikke dog et drama. Vi havde psykologi i front. Vi havde Sifos i front, men i sidste ende, som trold ud af en æske. Ja, hold da op. Ej, det er stærke billeder. Stærke billeder, vi ser. I gør os fandeme stolte. Og vi skal herud, så I kan få overrækt det gyldne bækken. Kom herud. Kære statskundskab. Gør plads ud på tømmerflåden og få overrækt, hvad der tilkommer jer. Mine damer og herrer. Giv en kæmpe stor hånd. Vinderne af det gyldne bækken 2014 er... Kæmpe tillykke. En fantastisk overrækkelse. Lutter applaus.